Mathias Røn, velkommen tilbage til Esbjerg og til FB. Du er ny kommerciel chef her på Gamle Vardevej. Du har været i gang i nogle uger nu. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord på, hvordan du er kommet i gang, og hvad det er, du skal bidrage med her? Tak for det. Jeg er jo kommerciel chef. Det er en fin titel, og det repræsenterer rigtig mange forretningsområder. Lige fra sponsorater og partnerskaber til kampdag, det der sker inde i loungen her bag os. Måden vi sælger billetter på, måden vi sælger vores trøjer og anden merchandise på, så det dækker over rigtig mange ting. De sidste måneder tid har jeg brugt på at komme ud til så mange sponsorer og partnere som muligt, og få sagt hej, høre hvad fungerer, hvad fungerer ikke. Jeg tror, det er en rigtig del, eller vigtig del af at være en del af FB, det er at lytte, og vi skal også lære, og jeg skal også lære, for jeg er helt ny her. Så det har været en rigtig god start, og jeg synes, på trods af det, der er sket de sidste halvårs tid, er jeg blevet taget rigtig godt imod, og der er rigtig meget passion endnu for FB, også blandt partnerne. Det er jo agenter. Jeg har fortalt, at du har et stort hjerte for både byen og for klubben. Vil du ikke prøve at sætte lidt ord på det her? Jeg er kæmpe Esbjergenser. Nu har jeg godt nok været væk i 15 år. Jeg kom lige fra et job i København, hvor jeg havde et coverbillede af FB på min Facebook, da jeg startede. Det blev jeg bedt om at fjerne. Det ville jeg ikke, men så ville jeg miste mit job. Hvis jeg ikke gjorde det, så er jeg sådan nødt til at bekende kulør. Så FB og Esbjerg har fyldt ufattelig meget for mig. Altid. Esbjerg har altid været mit hjem. Jeg har fulgt FB tæt. Kæmpe oplevelser på pokalfinaler på Brøndby Stadion. Fulgt med Europa. Jeg har selv spillet herude 5-6 år. Privat som fan har jeg fulgt klubben, siden vi kæmpede mod Svendborg i første division. Med min farfar og far, da der var blå bænke på den her hovedtribune, som vi står nu. Så jeg har været med hele vejen. Nu nævner du FC København. Der kommer du fra, hvor du har arbejdet med partnerskaber. Du har også tidligere og DBU. Er der nogle erfaringer de steder, som du kan tage med her til klubben? Jamen, der er en masse brugbare erfaringer, og så skal man også have respekt for, at hver klub er forskellige steder, men specielt FC København, der også er en fodboldklub, er jo på mange måder bygget op med interesse og fans, medier, sponsorer og partnere på samme måde som FB. Så der er rigtig mange ting, jeg kan tage med mig, men der er også ting, jeg ikke kan tage med mig, så det handler om at finde det allerbedste derovre fra, og så koble det til en mere lokal klub, som FB er. Altså FC København, klart Danmarks største klub uden for banen. Men FB fylder meget med Esbjerg, FC København gør i København, så der er kæmpe interesse også herovre. Hvordan skal vi få vores bruge på en god måde? Og så er det klart, hele tilgangen til sponsorater og partner, hvordan vi drifter dem, måden vi skal hæve vores niveau, når vi kommer ud til kunder på, så de også kan se en forretning, uanset om FB vinder eller taber. Måden at drive en lounge på i forhold til måske at lave nogle ting til forskellige mennesker på forskellige tidspunkter, og måden at gøre det til en oplevelse, når man kommer på stadion på. Måden vi skal bruge vores sociale medier på til at tjene penge, måden vi skal tættere på fansene på. Så der er rigtig, rigtig, rigtig mange ting, som jeg kan tage med mig, som vi kommer til at implementere her i Esbjerg inden for overskuelig fremtid. Nu har det jo været et 2021, hvor det er gået lidt op og ned. Hvad glæder du til ved 2022? Jamen, for mit eget vedkommende glæder mig, at jeg er kommet hjem, og for FB's vedkommende glæder jeg mig over, at det her år slutter. Det har været et tungt år, og det behøver man ikke at lyve om, men det gør også, at det næste år kan kun blive bedre. Jeg har stor tiltro, at vi går et spændende transfervindue i møde, hvor vi får nogle gode folk ind. Jeg skal også selv ansætte nogle gode folk op i den kommercielle afdeling, og så skal vi have fuld fart på. Vi har en masse workshops planlagt i januar, hvor vi skal retænke hele oplevelsen ud og retænke vores partnerskabsprogram. Så for sponsorer og fans, der håber jeg, at de vil kunne se i det nye år, at vi kommer til at lave en masse nye tiltag.